har valgt sangen. Det bliver desværre ikke Apologize. Det bliver Shubidua med den røde tråd med en ny tekst. Så står reglerne her, syng tydeligt ind i mikrofonen. Vi vil gerne høre, hvad I kan. Syng kun at give din tur, og det kommer vi tilbage til, og så syng godt. Jeg skal tage alle sammen. Jeg vil gerne synge, kun når det er min tur. Måden det fungerer på, det er, at, som I også kan se på de her runddelinger her, at noget må alle synge med på, og det betyder, at både Sara og Rasmus synger, og alle må hjælpe til, så vidt de nu synes, de kan også bare lade dem i stikken. Og når det er Rasmus, der synger, så er det mænd, der må synge, og Sara synger, så er kvinder og piger, og i den fuld skrue, hvor meget de nu synes, at hun har brug for hjælp. Hvor meget hun har brug for. Ja. Og til at støtte, så har vi Sune vil stå for musikken, og Morten står for at støtte jeres, hvad kan man sige, en lille smule vokal, hvor der nu er brug for det. Tak. Så jeg tror, hvis vi er nogenlunde rundt. Der var stadigvæk hul igennem på mikrofonen. Jo, tak. Så vi vist er klar til at køre. Så får I et smooth kig på første vers her. Og igen, fælles begge to. Rasmus. Ja, jeg er med. Og mændene. Sara. Jeg synger blå. Så. Morgen skal nok sætte jer i gang. Hvad må man få, når man bliver gift? Udover kærlighed på skrift, lidt flere børn, en ekstra bil. Vi bliver forfærdet et liv med stil. Moders drøm er blevet stor, efter hun er blevet mor. Sofistikeret, smuk og fin, men allerbedst, så er hun min. 8 øl, så er han sjov. 8 til, så bliver man flov. Men charmen overvinder alt. Og for min drømme fyrer jeg faldt. Vi mødtes og kyssede. Vi fandt en plads i livet. På riget Anton kom, hvor lykke den er gjort. Man kan blive en smule sur på de mange slanke kur, men ugen efter er de glemt. Og slik og is er ikke så slemt. Du kan lide at skifte bil med nyt arbejde eller bil, men uanset hvad du vil have, så vil jeg altid stå der bag. Vi mødtes og kyssede. Vi fandt en plads i livet. På riget Anton kom, hvor lykke den er gjort. Hvad må man få, når man bliver gift? Udover kærlighed og skrift, lidt flere børn, en ekstra bil.
allersidst, for at fortsætte hvor Tilde slap, så vil jeg gerne udbringe skål, uden dog at have noget skål. Sengstart parret.